på at fortælle dig, Theofilus, om alt det, som Jesus gjorde og lærte fra begyndelsen, lige til den dag, han blev taget op til himlen, efter han ved Helligånden havde givet sine befalinger til de apostle, han havde udvalgt. Efter sin lidelse og død trådte Jesus frem for dem med mange beviser på, at han levede, i det han i 40 dage viste sig for dem og talte til dem om Guds rige. Og da han spiste sammen med dem, pålagde han dem, at de ikke måtte forlade Jerusalem, men skulle vente på det, som faderen havde lovet. Om det har I hørt mig sige, Johannes døbte med vand, men I skal døbes med Helligånden om ikke mange dage. Mens de nu var sammen, spurgte de ham, Herre, er det nu, du vil genoprette riget for Israel? Han svarede, det er ikke jeres sag at kende tider og timer, som faderen har fastlagt af egen magt. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner både i Jerusalem, i hele Judæa og Samaria, og lige til jordens ende. Og da han havde sagt det, blev han løftet op, mens de så på det, og en sky tog ham bort fra deres øjne. Så blev nu stirret op mod himlen, mens han gik bort. Se, der stod der to mænd i hvide klæder hos dem. De sagde, hvorfor står I og siger op på himlen, Galilea? Den Jesus, som blev taget fra jer op til himlen, skal komme igen på samme måde, som I har set ham fare til himlen. Det er så her, der vil være nogle sammenfald. Prøv at se, at vi kan fange dem. Der er faktisk nogle spændende detaljer i det. Således står der skrevet, og Jesus sagde til dem, således står der skrevet, Kristus skal lide og opstå fra de døde på den tredje dag. Og i hans navn skal der prædikes omvendelse til syndernes forladelse for alle folkeslag. I skal begynde i Jerusalem, og I skal være vidner om alt det. Se, jeg sender jer det, min fader har lovet jer, men bliv i byen, indtil jeg bliver iført kraft fra det høje. Og han tog dem med ud af byen, hen i nærheden af Betania, og løftede sine hænder og velsignede dem. Og i det han velsignede dem, skilte han fra dem, og de blev båret op, til himlen. De tilbad ham, og fyldt med glæde og vendte tilbage til Jerusalem, og de var hele tiden i templet og lovpriste Gud. Amen. Der er altså lige et par billeder her, som jeg gerne vil have med ind, fordi når Jesus han løfter hænderne og velsigner dem, så får han til himmels. Det er jo det, man kan næsten tage, når vi får velsignelsen, for det er jo sikkert den velsignelse, han har velsignet dem med, inden han tager afsted, og det er også værd at tage med, når det er, at vi går fra kirke. Det er sådan nærmest den sidste hilsen, som Jesus han giver sin disciple. Når det er sådan, at vi fejrer jul, så fejrer vi, at Gud indtager jorden, at Gud bliver menneske i Jesus Kristus. Når det er, at vi fejrer Kristi Himmelfars dag, så fejrer vi, at mennesket indtager himlen ved, at den Jesus, der opstod fra graven, er den Jesus, som sidder ved Gud Faders højre. Så på den måde har vi en repræsentant siddende i kød og blod ved siden af Gud vores far. Det er jo også en spændende tanke.
Jeg synes, det er spændende at sætte Kristi Himmelfart i relation til de andre kirkelige højtider. Det er tit sådan, når man ser tingene i en sammenhæng, så giver det ligesom en større mening. Altså, hvad det der med toppen af kransekagen? Det giver jo ikke mening, medmindre man forstår det andet. Men det er virkelig sådan, jeg tænker, at Kristi Himmelfart, det er ligesom toppen af kransekagen. Det er der, hvor ringen sluttes. Det er der, det Jesus kom for, er fuldført, at det er udført, at der er sat punktum bagefter. Nu er han tilbage i treenigheden, altså det, som han gav afkald på for at blive menneske. Bare ikke ligesom før, men anderledes som den opstandende Jesus Kristus. Der er sket noget undervejs. Så med Jesus, der har vi, tænker jeg, en fysisk repræsentant ved Guds højre hånd, og ikke nok med det, det er jo fint nok, men ved at han er, at det er det menneske, som opstår, det menneske Jesus, som er lever hernede, som ved, hvad det vil sige at være frist i alle ting, sætter nu ved Guds faders hånd, og han kan snakke mere om, hvad det er, vi kæmper med, og bede til Gud og far for os. Så det er en Gud, der ved, hvad vi taler om, når det er, at vi beder til ham. Fristet i alle ting, ligesom os, dog uden synd. Det her med, at Gud bliver menneske, det er fysisk repræsentant ved Guds højre hånd, og ikke nok med det, det er jo fint nok, men ved, at han er, at det er det menneske, som opstår, det menneske Jesus, som er lever hernede, som ved, hvad det vil sige at være frist i alle ting, sætter nu ved Guds faders hånd, og han kan snakke mere om, hvad det er, vi kæmper med, og bede til Gud og far for os. Så det er en Gud, der ved, hvad vi taler om, når det er, at vi beder til ham. Fristet i alle ting, ligesom os, dog uden synd. Det her med, at Gud bliver menneske, det er jo det, vi kalder inkarnation, altså ligesom fletter ind i og bliver. Og det er som om, at det hører aldrig op, når det først har fundet sted, så bliver Jesus ved med at være den, han er. Den Jesus, du vil møde i himlen, er den Jesus, som vi mødte langfredag, da du korsfæstede. Du vil kunne genkende ham på navnværket. Et af de nøglevers, som bringer forståelse ind i mit lille sind, det er fra Johannes 13, vers 3, hvor der står sådan her. Jesus vidste, at faderen havde lagt alt i hans hænder. At han var udgået fremud, og nu gik han tilbage. Det er ligesom, der er sådan en cyklus, som går i, hvor man kan næsten se Guds arm. Jeg har altså tilladt mig at lave en graf, og jeg har taget med i dag her, som egentlig også bruger til konfirmanderne en gang, men vi skal lige ned og se den hernede. Jeg har så den her. Det her diagram op, der er sådan en tidslinje, hvor der går en pil ud til hver sin, hvor der går sådan en pil ud til hver sin side. Det er Guds linjen. Gud, han er fra evighed og til evighed. Nedenunder der er der en anden pil med en stjerne og et kors, og det er sådan vores tidslinje. Vi er født, og vi har et liv, og vi skal dø. Så kommer der en pil ned fra Guds tidslinje ned til os. Bagved, der kan du se det her billede af tiden, som bare fortsætter ud i evighed. Den pil, der kommer fra Gud, det er faktisk Jesus, der bliver født hernede på jorden. Det er jo julen, der tager plads der. Det er det, vi fejrer ved jul. Og så lever Jesus et liv, og så kommer vi frem til påsken, der hvor han dør på korset. Og opstår igen. Og så er der de her 40 dage, hvor han går hernede og viser, at han er levende og går iblandt os. Og her Kristi Himmelfart, der opstår han, eller opfarer han til himmels igen, og sætter sig tilbage i den herlighed, som han forlod. Du kan se den der pil, der går op i Guds tidslinje. Ligesom ved jul, der er det, at mennesket kommer ned og bliver en del af vores verden. Nu får vi adgang eller mulighed for sammen med Jesus som mennesker at blive en del
af Guds verden. Det er sådan lidt, man kan sige, det er sådan lidt bevægelsen i det. Og nu er vi sådan, altså, nu er ringen sluttet, og nu venter vi egentlig bare på, at det her, det skal effektueres. Og der må vi altså lige vente 10 dage nu, og så kommer pinsen. Og det er der, hvor Gud han sender Helligånden. Så det nye, det er, at Jesus bare ikke vender tilbage på kontoret i træenhed, hvis man bruger det udtryk. Altså ligesom han måtte gentage den stilling, han forlod, før han blev menneske. Han gør det som den opstandende Jesus. Og så tænker jeg også, at der sker faktisk, hvad sker der i Guds hjerte i det her? Altså, Gud han er jo med i den her plan, at han gerne vil have os i himlen. Det er jo det, som det går ud på. Og der tænker jeg, der sker noget i treenigheden i det øjeblik, at Jesus han giver afkald. Har I aldrig været, når jeg spørger til på en lang rejse med flyveren, eller skulle rejse udenlands, det er jo det, som ligesom de rykker hjertet med ud, men man kan næsten ikke holde til det. Sådan er det. Sådan er det også, jeg tænkte, at Gud han blev menneske. Og så er det, at Jesus han vender tilbage, og menneskeheden indtager så at sige himlen. Det er for mig sådan den korte beskrivelse og den fineste beskrivelse af det, der sker, at jeg vil kunne genkende den Jesus, som sidder hos Gud. Jeg vil kunne genkende Guds kærlighed i det, for således elsker Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes. Det er jo grundtonen i hele evangeliet. Det er grundtonen i alt det, som Gud gør. Gud satser alt på at opsøge og frelse det, som er fortabt, altså os. Kærligheden til os er hele tiden det, som sætter Gud i bevægelse. Det er det, som får ham til at handle og sætte alt andet til side. Det er motivationen for alt, hvad Gud gør. Og det er målsætningen for det at være kirke. Det er det, vi er formidlere af. Det ved jeg ikke, om du har tænkt på, men det er som dødt, så er du skrevet ind i Guds plan. I det øjeblik, at du kom til tro på Jesus, så er du skrevet ind i Guds plan som en del af den plan at sprede de gode nyheder af Guds kærlighed. Du er en del af den kirke, som Gud har bestemt skal være her på jorden. I hans navn skal der prædikes omvendelse til syndernes forladelse for alle folkeslag, og I skal begynde i Heinsfield, og så skal I ud i Jerusalem, og så skal I være vidner om alt det. Og det handler om, at vi starter, hvor vi er. Det er den opgave, som er sat foran os som kristne. Det er det, vi er sat i verden for. Ikke bare for at synge salmer, ikke bare for at holde gudstjeneste. Det er fint, og det er dejligt, for det er en fantastisk oplevelse at være sammen igen. Vi er sat her. Vi er sat her for, vi er inviteret til at komme ind for at gå. Vi skal bringe det medicin til med os, vi har her, ud til vores naboer, venner og bekendte familier. Kerygmen med det er det græske ord for prædiken. Det betyder noget med at proklamere. Det er jo moderne oversat, så vil det jo være at reklamere for noget i den retning. Altså, gør Guds kærlighed synlig. Som at det er det i vores liv. Gør den kendt. Det kunne for eksempel være det her ord fra Jeremias. Jeg ved, hvilke planer jeg har, for det er Jeremias 29:11. Jeg ved, hvilke planer jeg har lagt for jer, siger Herren. Planer om lykke, ikke om ulykke, om at give jer fremtid og håb. Det er jo da noget, som er værd at gå efter.
Jeg tænker bare, det er som ofte sådan, at Gud han skaber behovet før troen. Altså de steder i vores liv, hvor vi ikke selv er i stand til at få det til at lykkes. Brudte relationer, eller hvad det nu er. Eller bare fordi du opdager, at hos Gud, der er der noget kvalitativt bedre. Helt ærligt, er det ikke sådan, at det er, at hvis vi skal bevæge os ud af det sted, hvor vi er, så skal der være en grund til. Og det tænker jeg, det skaber Gud vores hjerte. Nogle gange med den modgang, der møder os. Nogle gange med, at vi kan se, wow, her er der noget, der er bedre. En af de gange, hvor Jesus han udtaler sig om, hvad synd er, så siger han, det er at jeg tror på mig, som siger han i Johannes evangeliet. Og der skal vi forstå tro som tillid. Og tillid skal vi forstå som den relation, Gud han ønsker os ellers ind. Når det er sådan, at Guds relation den er brudt, så er der heller ingen tillid. Og er der ingen tillid, så er der ingen tro. For mig der begyndte det helt simpelt med at invitere Jesus ind i mit liv. Alene fordi jeg kunne se, fornemme eller mærke, at her var der absolut noget, der var bedre end det, jeg havde. Og her var der det, som jeg synes. Det gjorde faktisk, at jeg turde og skifte retning. I må gerne komme efter, selvom det ikke er sådan. Jeg tror, det er sådan en regnstykke, at hvis man ser noget nyt, så er man hurtigt begynde at kalkulere, er det her bedre end det, jeg har? Vil jeg gå efter det? Hvad får jeg ud af det? I dag, så har vi absolution, og det har jeg valgt at lage med ind, altså der, hvor vi kan få tilsagt tøndernes forlag til kollektiv. Ikke med håndforlag, det går ikke, det er jo coronatid, men kollektiv. Det har jeg valgt at lage ind, fordi at nogle gange, så har vi brug for et sted, og ligesom at komme af med de ting, som vi nu går ud med. Absolution, det betyder jo egentlig bare tilsigelse af syndernes forladelse. Og det fungerer akkurat på den måde, som det plejer at gøre. Jeg klæder ned for en alder, der bliver en bøn på vegne af os alle sammen. Og så blev der stille lidt. Og det er det her udgivende øjeblik, hvor man kan få sagt de der ting, som ligger øverst på ens hjerte. Og hvem ved, også en anledning til at invitere Jesus ind i sit liv. Og så bagefter, så kan jeg så tilsige dig syndernes forladelse til faderens og syndens og helgenens navn. Det gør vi på det løfte, hvor der står, at hvis vi bekender vores synder for Gud, så er han trofast og retfærdig, så han tilgiver os og renser os for uretfærdighed. Det sidste, jeg gerne lige vil sige om, det er sådan et par praktiske ord om det her med helgen. Det virker altid så abstrakt. Men han er altså den tredje del af treenigheden. Kort fortalt, så er det ham, der får det der med Gud til at blive virkeligt. Jesus siger da, bliv i byen, indtil I blev iført kraften fra det høje. Dynamis. Det er jo det ord, der bliver brugt. Det skal man ikke tænke ret langt til for at få noget dynamit ud af det. Altså sådan noget sprængkraft, der sprænger alle rammer. Men man kan også få pilene til, hvor det modsatte var som en enorm tiltrækningskraft, som om, at Gud han drager en ind til sig. Uden helgen, der er kristendommen som en bil, der er blevet tør for benzin. Det kan være den største af de otte, der ligger i ugjort motorrummet. Men hvis der ikke er noget benzin i tanken, så bliver den bare træls og tung. Og sådan kan det også godt være at markere det, hvis det er sådan der. Den primære forskel, når Jesus siger, at det skal iføres kraften fra det høje, altså at blive fyldt med Guds ånd, det for mig der er det dyb. Ikke det der kapavn, men dyb. Altså at komme Gud og kan lodde Gud dybt og ned hos Gud og fornemme, puha, her kommer han rigtigt. Han gør mig stor.
han kan mig meget. Det er ligesom at lære ham at kende sådan personligt, uden sådan helt at kan forklare. Nærmest ligesom at sætte stikket i stikkontakten og tænde for den og vide, at nu kører båndoptageren eller pladespilleren eller hvad det er. Jeg tror, det skal være ordentligt. Vi skal lige sammen. Tak fordi du drager os ind i din verden, og tak fordi du tog del i vores. Tak fordi du blev menneske. Tak fordi du blev villig til at tage det på dig med de begrænsninger, som det gav dig, den død, som du må lide. Tak for din død og din opstandelse. Og tak fordi at du i dag nu sætter dig ved Gud Faders højre hånd, og at vi ved, at du med indfølgende beder for os undervejs. At vi ikke behøver at forklare, hvad vi bøvler med som mennesker, for du har været der selv. Ja, sådan at vi kan nå frem og komme ind. Lov, tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Så vil vi her til sidst rejse os og tilønske hinanden, hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Nu kommer der to lovsange op, som passer meget godt på de ting, vi har sagt nogle gange til.